Han er ude, dreng. Hold da op. Så er der kontra. Der er plads her, plads her. Det er dreng, tænk dig om. Jeg er med, jeg er med. Jeg tror ikke, han kan få de røve, han har set ned fitness ud af hovedet. Yes! Kalle! Kalle sø! Ja, det kan Kalle sø! Skifter med nationalitet. Har en tibollefar, der er italiener, og han valgte altså det rigtige landshold.